Kan et varehus trække fra views i en kilde, frem for at gå direkte på tabellerne? Det er et godt spørgsmål. Altså umiddelbart så lyder det jo tiltrækkende, hvis der ligger noget bearbejdet data, som er lettere at gå til. Men det er faktisk ikke nogen særlig god idé, og det vil jeg prøve at beskrive i den her video. Normalt har vi jo vores ekstraktlag, som er det første lag, som dataene fra kildesystemet det rammer, når vi overfører til datavarehuset. Det jeg så vil diskutere her, det er, om man kan indføre et viewlag oven på kilderne, hvis det er, at kildesystemet har en lidt obskur datamodel, at de så kan udstille data i bearbejdet form gennem et view, og dermed gøre kobling mellem kildesystemet og datavarehuset mere løst. Men jeg synes, det er en rigtig dårlig idé, og derfor bør man afholde sig fra det, fordi at det underminerer ekstraktlaget ved at indføre det her viewlag. Årsagen til, at vi har ekstraktlaget, det er jo udelukkende for at mindske belastningen i kildesystemet, når vi trækker data over i datavarehuset. Og ved at indføre det her viewlag, hvor der er forretningslogik, så vil dataoverførelsen være belastet af, at der skal foretages de her transformationer. Så ekstraktlaget det svækkes ved at anvende views fra kilden. Derudover så flytter vi også logik tilbage til kilden, som vi normalt ville have i enten load til modellen eller senere i datamartlaget. Og det betyder, at vi ikke får lavet sporbarheden på grunddata, i og med at vi flytter logikken før arkivlaget. En anden ting, det er, hvis man har de her views i kilden, og man synes, at det kunne være en god idé at anvende dem, så bør man nok overveje, om ens arkitektur den egentlig er den korrekte på sådan en makroniveau. Altså makroarkitekturen den er okay. Om det så ikke var bedre, at man indførte en anden arkitektur, noget SOA eller en Enterprise Service Bus med frem for at man gik på de her views, hvis det var at det var for at man skulle kunne genbruge den her forretningslogik flere steder.